DMD. Det er dig, mig og Diablo. Hele eftermiddagen. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Dig, mig og Diablo. Et nyt netværk har set dagens lys her på Sydfyn. Det er netværket Værk. Og i den forbindelse, der har jeg fået besøg af de tre initiativtagere. Det er først Bettina Als Sobi Larsen, så er det Lars Værmø, og så er det Eva Christina Mikkelsen. Velkommen til jer alle tre. Tak for det. Tak skal du have. Og først så kunne jeg godt tænke mig lige at spørge ind til, for det første, hvad er Værk? Værk er et netværk, som er opstået lidt med den der tanke i, at der er noget, vi selv mangler. Og så er vi nok alle sammen lidt ramt af sådan en fanden i voldskæde, så hvis ikke vi rigtig kan finde det derude, så kan vi bare skabe det selv. Så Værk henvender sig jo til iværksættere og virksomhedsejere, eller folk, der måske ikke helt er startet endnu, men går og egentlig vil styrke sit netværk til at blive selvstændige. Og så er det vel i virkeligheden bare for folk, der gerne vil have det sjovt og udfordres, og at det hele ikke skal være den samme agenda, hver gang vi mødes. Og den her idé til Værk, hvordan opstod den egentlig? Nu kan jeg se, I har jo alle tre været med i andre former for netværker. Jamen, hvordan er den opstået? Det er vel over forskellige kaffesnakke om, hvilke netværk vi har prøvet, og hvad har været godt, og hvad har været mindre godt ved de netværk, vi alle sammen har besøgt rundt omkring. Altså, så tror jeg også i virkeligheden, at det er jo opstået sådan helt klassisk, som rigtig mange andre gode idéer opstår, en vis form for frustration, enten over, at vi ikke har kunne finde det, vi gerne ville. For mig har det været en kæmpe frustration over at møde en frygtelig masse gode iværksættere ned igennem fremtidsfabrikken og det miljø, men som bare har været skide bange for at gå i netværk, fordi det er sådan lidt, hvad er det for noget, eller det har været vanvittigt dyrt i forhold til, hvad de tænker, de kan få ud af det. Det sådan har været min anke ind i det. Og så ved jeg jo bare, at de andre er rigtig gode til at udvikle os og med på at løfte noget og gøre noget andet. Ja, og jeg synes jo, at mange af de netværk, jeg oplever, de er jo meget forskellige. Nogle har meget fokus på, at vi skal sælge til hinanden internt i netværket. Og det har jeg måske ikke altid fået så meget ud af. Jeg har brug for noget mere sparring, og jeg tænker, at så har jeg det sådan lidt, at hvis jeg har brug for det, så er der nok også andre, der har brug for det. Og det er i hvert fald meget det, vores snakke har handlet om. Og Lars og jeg har jo været med i mange netværk sammen, hvor vi bagefter sådan, ja, det var egentlig meget godt, men alligevel ikke helt, og så videre. Og så har vi prøvet at sætte nogle ord på, hvad er det egentlig så, der skal til, for at det kan blive super godt. Og så er der netop også det her med pengene. At for rigtig mange virksomheder, der er det her med at skal betale 10.000 eller 12.000 kroner for et års abonnement til et netværk, uden at man egentlig helt ved, hvad det er, man får ud af det. Det er faktisk det er en uoverstigelig pris for mange mindre virksomheder. Det er jo den ene ting i det. Så den anden ting er også det der med, at vi kan godt man kan jo sagtens mødes hver 14. dag en gang om ugen. Men for os var det jo en ting med prisen. Det har faktisk været en, vi fra starten af har været ret enige om. Men vi har også været enige om, at der skulle noget mere til, end hvad vi mødes til de her netværksmøder. Der er også det element i det, at vi forpligter os til at besøge hinanden en til en. Fordi vi tror på, og vi ved selv og har oplevet selv, at det er jo der, hvor jeg sidder sammen med dig og forstår, hvad det er, du laver. Hvad er for nogle udfordringer har du? Hvordan kunne jeg hjælpe dig? Eller er der faktisk nogen det der netværk, vi alle sammen bærer rundt på, som jeg tænker kunne byde ind i det. Plus det, at vi også havde det sådan, jamen de der kompetencer, der kunne være i Værk, skal sættes i spil, og vi skal hjælpe hinanden, og vi skal løfte. Der skal være et netværk med indbygget efteruddannelse. Altså, skal virkelig være noget i det. Men også klart det her aspekt af, at det handler rigtig meget om at få skabt relationerne mellem folk. Hvor det er, vi ser jo i dag, at både som virksomhedsejere, at det er uhyre vigtigt at få skabt de her relationer. Og der ser vi jo også, at når det er, at vi jo har holdt nogle af vores første møder, som vi jo har gjort, jamen der har vi også set, hvor vigtigt det har været for folk, at netop den her relation, det faktisk er det, der bliver sat fokus på, til fordel for så mange andre netværker, som vi har været i tidligere. Ja. Og nu, I er så småt kommet i gang med det her nye Værk, men I har også fortalt mig, at den foråret her, det er ligesom sådan en prøveperiode, ligesom at se, hvor stor efterspørgsel er der egentlig. Hvordan ser det ud? Altså, hvordan er I kommet i gang med det her netværk? Altså, vi er kommet ret godt fra start, synes jeg. I virkeligheden har vi jo skabt vores egen legeplads og besluttet os for, at vi laver 5 møder, som er et forsøg på, vi har gjort os nogle tanker, men noget af det, der er rigtig vigtigt for os, det er, at vi ikke
bliver ligesom mange andre, hvor det er et fast agenda. Vi er fleksible, vi er agile, fuldstændig ligesom den hverdag, alle virksomheder befinder sig i. Så vi har jo lavet morgenmøder, fordi det er sådan meget klassisk, det er det, vi kender med netværk, men vi har også testet eftermiddagsmøder af, fordi jeg har en eller anden tese om, at der er rigtig mange, som egentlig er halvvejs soloselvstændige, men måske har et deltidsjob om formiddagen. De kan sgu ikke bare tage fri for at tage et netværk, men det vil de kunne om eftermiddagen, og på den måde vi faktisk kunne flytte sig og løfte sin virksomhed, og måske, hvis det er deres mål og drøm, og blive 100% soloselvstændige, så kan vi måske hjælpe dem på vej. Men altså, vi har haft tre møder, hvor vi har været lige fra, vi har været fem, og vi har været helt op til 16, der har siddet rundt om bordet. Og vi hører positivt og fedt om, at dejligt, der er noget andet, at det er tilgængeligt. Ja. Ja, så egentlig også det her med, at det behøver ikke nødvendigvis, bare fordi der er fem til et møde, at det ikke ensbetydende med, at folk ikke føler, at de får noget ud af mødet, fordi så kan vi bare fordybe os endnu mere i faktisk i nogle af de aspekter, ja, mødet går ud på. Og det vil sige, så bliver der jo bare skabt endnu mere plads til at få skabt den her relation. Mm. Og det er jo en af i hvert fald af kerneværdierne i, at det bliver et rigtig godt netværk, det er, at de her relationer, de kan man sige, de bliver budt op til dans. Men så har vi jo også her i den her testperiode, der har vi jo i hvert fald sådan været meget indstillet på, at det er en testperiode, og har nok også været lidt overrasket over, at der faktisk allerede ret mange, der har spurgt, hallo, kan jeg ikke bare melde mig ind? Ja. men kan vi ikke lige vente lidt og sådan noget? Vi har faktisk allerede de første medlemmer klar, og det er sådan set, det er rigtig, rigtig fedt. Ja. Det er så os, der ikke har været helt klar til at gå i gang, fordi vil I ikke lige være med til at teste af? Nej, vi synes, det er fedt, kan vi ikke bare, hvor er indmeldingsblanketten? Ja, hvordan melder mig ind? Jamen, helt sådan seriøst blevet overrasket over, hvor stor interesse der har været for det? Altså, ja, man har jo en drøm, man har en idé, og vi går i vores egen lille boble og lille sådan ting, og men vi synes, det er en god idé, at vi fornemmer noget, og det letteste i verden er at få rygklapperi fra sit eget netværk, nære netværk og venner og familie. Men til at vi pludselig kontakter nogen ude i tredje led måske, som vi ikke har nogen sådan dybere relation til, der siger, det er da mega fedt, det vil jeg helt vildt gerne prøve at være med i. Og det er så også, at nogle af dem, der står nu og siger, altså, hvornår stopper jeg med at fortælle om det, for jeg ved godt, hvad det er, jeg bare rigtig gerne være med. Det synes jeg faktisk har været, det er kommet lidt bag på mig, faktisk. Ja, det vil jeg også sige. Altså, det er jo klart, at det har været en drøm et eller andet sted at sige, hvad er det, ligesom vi kan bringe? Vi har helt klart nogle kompetencer, og vi har noget erfaring og noget viden, men nu prøver vi ligesom at blande det ned, og så ser vi ligesom, hvad der sker med det, og så indtil videre, jamen, så har det jo bare vist sig at være fantastisk, det vi har fået udrettet indtil videre i hvert fald. Ja, fordi I har også fortalt, at I er jo egentlig tre forskellige personligheder, men det skaber alligevel også en rigtig god dynamik. Kan I ikke lige forklare lidt mere om, altså, hvad er det for en dynamik, man kan få skabt, når man sætter sådan, ja, nu siger vi tre, ikke, men også i hele netværket sætter så mange forskellige personligheder sammen. Hvad er det skaber? En masse turbulens i starten. Det skaber jo noget, det skaber noget viden, altså og en større forståelse for, hvad det er, vi hver især indeholder, og hvordan vi også kan bruge hinanden. Og det synes jeg også er noget af det, der har været, som vi jo nok har været, i hvert fald haft fokus på, men også som vores medlemmer har været rigtig, rigtig gode til at tage op det her med, jamen, hvad er det egentlig, vi kan give til hinanden? Der er faktisk rigtig mange kompetencer i blandt den medlemskare, vi har allerede nu, som har budt ind med alle mulige idéer til former for opkvalificering, efteruddannelse osv. Det er virkelig fedt at opleve det her. Og så også det her med, at når vi lige pludselig kommer til at sidde og snakke, og der er jo altid et vidensbåret oplæg på vores netværksmøder, så man går i hvert fald, hvis ikke man går derfra med nye kunder, så går man derfra med inspiration til at gøre et eller andet i sin virksomhed, som kan være med til at vækste virksomheden. Og nogle af dem, hvor jeg sådan i hvert fald på forhånd har tænkt, at det er ikke sikkert, at de to lige har noget til fælles, der tager jeg altså her til fejl. Det er ret fedt at opleve, at så opstår der et eller andet, fordi så er der et tema på, og det viser sig faktisk, at selvom det er to forskellige personlighedstyper, så har de faktisk nogle forskellige udfordringer, og den ene er måske længere med at løse dem end den anden, og det er faktisk rigtig, rigtig fedt at opleve det der. Og så sker der også det, at fordi vi jo prioriterer tiden til at lære hinanden at kende, så kan det godt være, at jeg har meldt mig ind i det her netværk med en eller anden vinkel, fordi at jeg måske arbejder med digital markedsføring. Men måske har jeg lavet noget i tidligere job, som jeg pludselig kan bringe i spil, men som man egentlig ikke lige umiddelbart havde tænkt, at det kunne jeg faktisk godt lige give dig et input til, eller give dig en kontakt. Men det er jo lige præcis den magi, der opstår, når vi tillader snakken
hen over bordet. Plus, som du siger, Christina, der med, at vi har altid et vidensbaseret oplæg, og vi prioriterer også efter det oplæg at have mødet i midten, som vi kalder det, det der med. Altså, vi kan alle sammen tage ud og få ny viden og få noget ind, men når vi har sagt ja til at komme og bruge vores tid og forpligtet os selv til det, så skal vi også forpligte os selv til at prøve at omsætte den her viden, sige, hvordan det, der blev sagt, hvad er det, kunne jeg egentlig bruge i min virksomhed? Eller sige, okay, det er bare så abstrakt i forhold til det, jeg arbejder med, men det kan være, at den der snak gør, at der så sidder en anden og siger, nå ja, det var da det, der var vinklen i forhold til mig, eller en af mine kunder, eller en af mit netværk. Og så tror jeg også, at som du spørger om det her med de her tre personligheder, der er ingen tvivl om, at når folk kommer til vores møder, jamen så får de ligesom også den her, altså jeg synes jo selv, det er en fantastisk oplevelse, fordi jeg ved jo, hvordan vi er hver især, og vi har vores kvalitet at byde ind med, og det tror jeg også er et eller andet sted, det folk de forelsker sig lidt i, det er ligesom, at vi er så forskellige, men alligevel, at vi har en eller anden hver især tossethed, der passer meget godt sammen, ikke også, og overlapper lidt hinanden. Jo, det er godt, vi har dig i midten, Lars. Ja. Det er jeg glad for. Ja. I nævner selv det her med temadag, altså møderne har forskellige temaer. Hvad betyder det også, at hver møde ikke er det samme, men har hver sit fokus, hver sit tema? Jamen, det betyder jo, at værk bliver strukket ud i alle de kroge, vi overhovedet kan finde på, fordi at vi tager udgangspunkt i værk. Så vi har jo fletteværk og netværk, og hvad har vi mere haft? Designværk. Altså hele tiden, hvad kan vi putte på det her værk? Fordi uanset hvor langt tid du har været selvstændig, så skaber du, og du iværksætter noget hver eneste dag. Og derfor hedder vi værk, og derfor er det bare så vigtigt, at der kommer noget ind, og vi hele tiden bliver rystet lidt til, og hvad hedder det, sådan bliver udfordret lidt også og frustreret. Og helt konkret, så betyder det også, at vi er ikke nødvendigvis på det samme sted til vores netværksmøder. Vi flytter også lidt rundt alt efter, hvad temaet er. Handler det om den ene dag, hvor det handlede om bæredygtighed i virksomheden, jamen, så må vi over i energihuset. Næste gang, når det handler om butikker, jamen, så er vi nede i en butik, som tilfældigvis har et mødelokale ovenover og så videre. Så på den måde, så rykker vi os lidt rundt, og vi kommer også på virksomhedsbesøg. Jeg har en idé om, at vi skal trække ind noget træningstøj og finde ud af, hvor man finder råstyrken til at drive sin egen virksomhed på et tidspunkt og sådan noget. Så vi rykker lidt rundt, og det har vi også sådan, det var også en af de der ting, hvor vi sådan, kan vi håndtere det her? Synes medlemmerne, at det er fedt eller ej? Det synes de faktisk er mega fedt, og ja. Det er jo rigtig rart, at de er med på den. Ja, det er fedt, når tingene passer sammen, og ligesom når vi så har de her værkstedsdage, som er de her efteruddannelsesdage, hvis vi kalder det, der er det jo vigtigt for os at finde et sted, som faciliterer ro, og det er jo ikke fordi, der skal stå ind og give god karma, men nogle gange kan man jo godt finde et miljø, hvor der bare er en masse ramachan, uden at det er lige det, du har behov for. Og når vi siger, at vi sætter en halv dag af til at sidde og fordybe os med vores hjemmeside, eller med vores tekst, eller hvad det er, så er det jo også vigtigt, at vi er opmærksom på at få sat os i et setup, som den dag faciliterer lige præcis det, vi gerne vil. Og derfor skal vi ikke være noget fast sted. Men vi vil jo samtidig også gerne sikre sig, at når det er, at vi holder de her værkstedsdage, at folk rent faktisk kommer hjem med noget, ikke, og føler, at de ligesom har lært noget. For os er den største opgave nok, at når folk tager hjem for en af vores værkstedsdage eller for en netværksdag, jamen, så skulle de helst gerne føle, at de er kommet et skridt videre, eller vi i hvert fald har sat et plantet et lille frø, ikke, også, der ligesom får folk til at blomstre op, eller deres virksomhed, eller en tanke, eller et eller andet, ikke? Og står man så som ny iværksætter, eller med en tanke om, at det kunne godt være, at jeg skulle kaste mig ud i det der iværksætteri, hvordan kan man så komme med i værk? Så kontakter man os bare. Altså det letteste vil vel egentlig være at gå ind på vores hjemmeside, som hedder værk.nu, og skrive der, eller også at tage fat i en, altså hvis man har en eller anden kontakt til os, om det er på LinkedIn, Facebook, eller telefon, eller mail, eller hvad det er, så er man med. Og næste gang vi har møde, det er den 22. maj, fra 8.30 til 10.30, og der er man rigtig meget velkommen til at komme med. Og der kommer det til at handle om, hvad hedder det temaet, det var med det er metodeværk. Metodeværk, det er sådan, det var, ja. Hvor vi får besøg af et projekt, der fortæller om, hvordan de har fået deres kunder med og deres deltagere med på en lidt anderledes måde, man egentlig har set før. Og det er jo igen det der med, at selvom de er et stort projekt, måske skal have mange med, så den enkelte lille virksomhed har jo også mange små kunder, man gerne vil have til at involvere sig og forpligte sig i det her samarbejde, man har. Ja. Man er altid velkommen til at tage med til et netværksmøde. Og ja, for den sags skyld også tage en gæst med, hvis det er, man har lyst til det, ikke også? Det oplever vi også, at vores mere eller mindre faste medlemmer gør, altså inviterer deres netværk med. Og det er super, det er super fedt. Men jeg vil sige, at det er ret sigende for vores netværk, er et af de første møder, vi havde, der hed vi en netværksdeltager med, der faktisk allerede efter det første møde, hun var med til, sagde, at hun var sådan set bare der, hvor det var, at
det her, det kunne hun bare ikke undvære. Det skulle hun bare have. Også selvom, at de var et andet netværk, så var hun bare sådan, det her, det skal vi bare være i. Ja, fordi det her, jeg bliver udfordret på den kreative tanke. Præcis. Ja. Ja. Præcis. Jeg vil bare ønske jer rigtig meget held og lykke med det her nye netværk, værk, som ja, næste møde den 22. maj i næste uge. Ja. Rigtig meget held og lykke til alle tre. Tusind tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.